Ja, hvad synes du om VM for tiden? Jamen, jeg synes sådan set, det er meget godt. Altså, vi er lidt trætte af, at der er så meget ventetid, fordi vi ikke har så gode vejrforhold. Men når vi er på vandet, synes jeg, det går godt. I ligger nummer 9 nu, og er det godt nok? Altså, man kan jo ikke sige, at 9 det er godt nok, fordi vi går selvfølgelig efter sejren, og jeg synes, vi er rigtig klar. Men når man kigger på, at der har været meget, meget let vind, hvilket ikke er vores helt stærke side, der er rigtig, rigtig mange om budet, når vinden er let, så synes jeg, at vi er med her, hvor vi er 14 point bagefter nummer 1, stadig ligger en god position. Og jeg synes, at vi har sejlet nogle rigtig gode sejlæser, hvor at vi har lykkes med mange ting. Så hvordan har I sørget for at være stabile? Vi har tænkt på at sejle med lav risiko, ikke prøve at lave så mange ting, hvor vi kunne risikere at tabe rigtig meget. Hvad for eksempel? For eksempel på startlinjen, så lad være med at ligge lige en klump. Sejle et godt stykke over D-line og sådan noget, så man ikke rammer mærker det. Glemmer vi lige den første sejlads, desværre. Altså efter første sejlads sejler vi helt klart med mindre risiko, vil jeg sige. Og hvad sker der nu med formatet, Fri? Vi skal til at sejle i guldfeltet. Vi bliver delt op, så de 20 bedste, eller de 20 forreste, de kommer i guldfeltet, hvor det er nu, vi skal til at kæmpe om medaljerne og prøve at kvalificere os til finalen. Og hvad med vejret? Hvad har de lovet, Ida? Jamen, i morgen skal det vist blive let igen, men derefter så skal vi have lidt mere vind på lørdag og søndag, så det glæder vi os rigtig meget til. Det er mest det, I kan lide, ikke? Eller? Det er jo lidt sjovere, men altså, det er fint med det lette vind også. Det er sjovt på en anden måde. Jeg glæder mig i hvert fald til at kunne komme ud og strække benene.